Hej Ole. Hej. Sarkofager Take 3. Ja, vi er klar. Og læg mærke til, at stadig biber. Ja, okay. Nu nærmer vi os op. Tutankhamun. Det der, det er jo ægte sarkofager. Jeg har stadigvæk det der. Kan du forklare, hvad det er for forskellige modeller, vi har afprøvet? Ja. Nu er vi jo gået over til de firkantede. Ja. Dels fordi det gør arbejdsprocessen væsentligt nemmere. Ja. Og vi behøver ikke at skære de yderste ud. Okay. Og så det her, det er jo grundmodellen. Det er bare firkantet grundmodel. Ja, med hul i. Ja. Der skal man jo... Det var varmere, jeg troede. Du brugte den der træspæl i går, men ja, du er blevet klogere siden. Ja, jeg blev meget klogere siden. Ja. Nå, så var der den anden model, det var egentlig næsten den samme. Men med sådan nogle hjørnerne skåret af. Ridser på og hjørnerne skåret af. Også ridser på, ja. Ja, det kan jo ikke svare sig, den bliver jo skæv af det. Ja, så det duer ikke med ridser. Nej, ridser gør skæv. Og kinder. Ja, skæve ridser. Og så er der den her med pynt på. Ja. Som man kan sige... Jo, der er det næsehår. Ja, på en eller anden måde jo. I virkeligheden ikke så pænt som den basale model. Nej, men meget anderledes. Ja, og så er der rundstykkerne. Dem kan man eventuelt stille oven på anden. Ja, det var en god idé. Så jeg tror, vi har fundet vores model. Den enkleste naturligvis. Ja, naturligvis. Tak.